Hey, det er Mikkel Så skal vi til den igen. Det er bootcamp-tid, og denne her gang er det i solrød. Det er den 21. april, og det er både for røde bælter og for sort bælter. De sidste par gange har der været totalt proppet i solrød. Så jeg bliver nødt til at køre efter, der er plads til 20, og der kommer ikke flere på, fordi så falder kvaliteten, hvis jeg propper flere på. Lige ned under her, der er et link til tilmelding. Tilmeld dig så hurtigt som muligt, så er du sikker på at få en plads. Hvad er så en bootcamp? Jamen, bootcamp foregår på den her måde. Det er jeres træning. Det er din træning. Så hvis du har et bestemt spark, du gerne vil arbejde med, en sekvens i en pomse, du gerne vil arbejde med, en blokering, en stand, et eller andet, så er det det, du tager med. Så det vi gør der om morgenen, der snakker vi lidt om, hvad vi vil gerne træne. Så bygger jeg et program. Og i løbet af dagen, så kommer vi igennem det hele. Dagen er tre træningspas. Lidt om formiddagen og to om eftermiddagen. Og formiddagen er lidt længere end de andre, fordi vi skal have tid til at snakke osv. Det hele foregår i en meget åben dialog. Der er ikke noget med, at man skal udføre ting på en bestemt måde. Man kan få forskellige indblik i, hvordan andre gør det. Og jeg vil gerne komme med de input, der hedder, jeg ved, nogen gør det på den måde, nogen gør det på den måde, nogen gør det på den måde. Der er ikke noget rigtigt eller forkert. Så her har du chancen for at få en inspiration til at komme lidt ud af den kasse, man måske normalt er i. Kravet for at deltage, det er minimum 4 kub, det vil sige rødt bælte, og så hele vejen op, lige så højt vi vil være. Når der er 10, så bliver bootcampen gennemført. Det er normalt ikke noget problem. Så hvis du har lyst til at være med, hvis du har lyst til at udvikle dig, hvis du har lyst til at få inspiration, så tilmeld dig herunder. Vi ses.